Op på bænken, kom. Det kan du godt, som mobberne. Kom. Hvorfor en hånd vil der have, der mobberne, så? Hvorfor en kunne du godt tænke dig at have? Kom. Hvorfor en hånd vil der have? Hvorfor en hånd vil der have, der mobberne? Den der? Hvorfor en vil der have? Er den derovre, der mobber den der? Er den derovre, der mobber den der? Der var ikke noget i den der. Var den god? Fordi du må godt lige kigge den, der mobber den der. Kom. Kom. Den. Det er de andre, der er unormale. Hele bundet. Ja, det startede jo for 12,5 år siden. Jeg gik i Frederiksberg Have, og alle ænderne fik jo sådan noget brød. Og pludselig så kommer der sådan en storkeagtig fugl. Der vidste jeg jo ikke endnu, hvad det var for en fugl. Men jeg måtte ty til at spørge en kondiløber, om han vidste, hvad det var for en fugl der. For den spiste jo ikke mit brød, jeg havde med. Ej, det var en fiskehajer. Ja, fiskehajerne, de er jo gået hen og blevet mine bedste venner jo. Fordi dem kan man jo fortælle hemmeligheder med. De går jo ikke videre med dem jo. Ja, jeg ved jo ikke, om jeg har været fiskehajer i et tidligere liv. Det er der også nogen, der har sagt, du har nok været fiskehajer i dit tidligere liv. Kom lige herhen, og så må den, og så hurtigt. Kom. Du må lige komme herhen, og så den side måske, du må på den så. Det var lige... Nå, så vil det ved den side. Ja, jamen, så prøver vi at se, om du lige kan komme op og så må den papir. Kom lige op med dig, kom. Og op med dig, kom. Ja, vi lever jo i en lidt stresset periode, hvor alle folk, de har jo kun dem selv i hovedet. Og så sidder jeg over i Frederiksberg Have og slapper af og i den retning der. Og så siger man, at jeg får jo også mine resultater. Det tager bare meget, meget længere tid. Det har folk ikke tid til i dag. Det gælder om at få den hurtigste computer, og den kan ikke komme med svar hurtigt nok, før de næsten har tastet ind. Kom så med svaret. Ej, det er jo frygtelig lang tid om det jo. Altså, vi må videre. Den er langsom. Jeg skal snart have en ny computer. Den kan ikke gætte sig til resten. Folk har ikke tid til at vente, og de skal have resultaterne, før de kommer. Fordi må godt så gå lige hen på legepladsen, når du må på den, det må du godt lige. Det må du godt. Kom. Fordi så går vi lige hen på legepladsen, når du må på den. Kom.
Hen på legepladsen. Kom. Lige så går vi lige her. Du må gå lige til. Kom, gå lige hen på legepladsen og mobber. Kom. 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 Skal man lave nogle resultater, så skal man i hvert fald være tålmodig. Fordi ligegyldigt hvad du har tænkt dig at lave med fiskehejerne, så må man have en meget stor tålmodighed. Jeg arbejder jo som pedelmedhjælper på Vagnehøj skole, og der kan jeg virkelig bruge min erfaring som møbelsnedker. Der er mange ting, der går i stykker der, og jeg skal også sætte alarm på og lukke skole af. Nu skal de vente lidt, og der må åbne en tår. Den vil have fisk og frøer. Ej, frøer får du ikke af mig. Ja, hvad tænker man, når man får at vide, at man ikke er helt normal i andres øjne? Bare fordi man lige har fundet en hobby, og så se, den hobby, den udvikler sig til noget, som, ja, det er jo ikke set før. Nej, men det er jo der, det sjove det er, at så bliver man pludselig unormal, fordi man kan nogle ting, man har tilegnet sig som andre. Nå ja, alle kunne have gjort det, men det var jo ham Erik, der ofrede tiden og fik så lige pludselig den interesse. Altså folk stempler, men han er da vist nok lige kommet ud for den lukkede, ikke? Han er ikke helt normal, og der er det jo, man bliver presset til at være normal, og så siger man, det vil jeg slet ikke, jeg vil væk fra normalen, lad mig være i fred. Så finder jeg på noget, som interesserer mig. At det så ikke falder i mængdens, værsgo, vi skal nok vise vej. Reklamerne viser vej, og du så siger, nej, jeg er sgu min egen. Jeg vil selv bestemme. Jeg vil selv være min egen dirigent. Jeg skal ikke have nogen til at diktere mig, hvad jeg skal, og ikke skal. Er den der, hvor du må åbne? Der var ikke noget i den der. Mamma kan ligesom nusse det ligesom. Mamma kan ligesom nusse det der. Så var det jo, der var en, der kom en gang og sagde, jeg har en gave til dig, du har hjulpet mig med noget. Ja, værsgo. Jeg kiggede. Det var en mobiltelefon. Ja, det kunne jeg jo godt se. Men hvad skal jeg med den? Ja, fordi han vidste, at jeg manglede en. Jeg havde ikke nogen, man kunne ikke komme i kontakt med mig. Så han ville godt give mig en.
Ja, det er jo pænt af dig, ser det som, men jeg prøver desperat netop at komme væk fra, at folk ikke skal komme i kontakt med mig, så jeg kan få koblet af. Her forsøger man så også at sige, nå ja, det er da ikke helt normalt. Du skal da jo blive skør i volden af, og stresset af, er der nogen der? Nej, jeg må lige, og jeg skal lige nå det, og jeg skal lige nå det. Altså, kom. Hui. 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 Den må du godt lige få dig med åbent. Kom. Hui. Følg lige med onkel Erik over i Frederiksberg-centret. Der er godbidder derovre, men kun til dem, der følger mig derover. Hui! Kom lige herned, kom, Hui! Hui, nu kommer den. Hui. Hej med dig, Morten, Hui. Fordi så kommer de hen og får en hurtig belønning, når der må åbne, Hui. Kom. Hui. Kom. Kom lige hen og få din belønning, når der må åbne, Hui. Hen og få din belønning, når der må åbne, Hui. Bup. Hui. Det var fint, der må åbne. Hui. Kom lige herhen og så må åbne, Hui. Det må du lige så komme hen og se det blik. Så vi ses igen i morgen. Hej. Hvad er det med James Last og dig? Ja, det var jo min store hobby jo. Før fiskerhejerne? Ja, vi skal 40 år tilbage jo. Hvor mange James Last-plader har du? Ja, hvis det kun drejer sig om pladerne, så plejer jeg at sige 1600 forskellige. Men det er altså hele verden, hvor jeg også selv har været en del rundt. Og så siger jeg altid, der skal altid være lidt ekstra plads, når vi rejser hjemmefra, til at have noget i kufferten på vej hjem. Man ved jo aldrig, om man falder over et par James Last-plader i en antikvar eller sådan noget som, der er der lige nogle australske udgaver, dem har jeg ikke. De skal der med hjem på min hylde, sagde jeg så. Nå ja, så var vi i Canada, så finder man pludselig noget mærkeligt der. De skal der med hjem. Ja, så må vi smide nogle underbukser og nogle t-shirt ud. Dem kan man jo altid få igen, ikke? Altså. Kom lige op og få en mop på den, så ikke? Turisterne, de svigter København. Nå jamen, det må vi jo have gjort noget ved, siger jeg jo så. De glemmer jo bare lige, hvad kunne du selv gøre? Så fik jeg den jo lige selv. Ja, hvad havde du da tænkt dig, Erik, at give som bidrag? Jamen, så gør der jo noget selv, i stedet for hele tiden at sige, det har vi andre til. Så find på noget selv. Så er det, man siger, nå, ja, nu kunne vi jo nogle små tricks der med hejerne, så det kunne jo være sjovt, om man kunne lave sådan et hejershow.
What kind of bird is that? It goes so slowly. Is that like a heron? You know? Just the patience that he's got. Yeah. Slowly. He's going to take it out of his hand. Yeah, Wow. he's feeding him out of his hand. Is that bread he's giving him? Oh, no, Yes. fish. That's fish. Isn't that bad? It makes the bird dependent on Man skal jo ikke være fornuftig for at finde på noget nyt. Der skal man jo være sådan lidt, hvor man er ude på, at der er en masse spildtid. Det kan være det hele er spild. Det kan også godt være, at det får nogle resultater. Men jeg plejer jo at sige nogle gange, tag det nu lige roligt. Erik er jo kun et menneske. Fordi nogle gange, så synes man jo, at de lige frem er klogere. Men det ved folk jo ikke, hvor kloge de egentlig er.